Aldrig. Jeg har en stor skumfinger og et nyt kampråb, og lykken skifter hænder. Jeg hæpper på fjenderne, og jeg har købt pomponger, og det har kostet dyrt. Er I med mig, venner? Jeg hæpper på fjenderne. Det kan måske virke ulogisk, og du synes måske jeg er kold. Man skulle tro jeg var forræder, hæpper på det andet hold. Jeg ser det fra en anden vinkel, og mit kampråb på lyden. Og jeg har købt hat og banner, og jeg har en ny sang. Jeg har en stor skumfinger og et nyt kampråb, og lykken skifter hænder. Jeg hæpper på fjenderne, og jeg har købt pomponger, og det har kostet dyrt. Er I med mig, venner? Jeg hæpper på fjenderne. Jeg har en stor skumfinger. Time out, geckoer! Okay, geckoer, kom så, dan rundkreds. Jeg ved godt, jeg sagde, at vi ville tabe i dag. Men I hørte ikke efter. Og det er godt. Nu er vi kun bagud med 2 point. Så gå derud og bliv ved med ikke at lytte til mig. Er det forstået? Så skal vi så ikke høre efter fra nu af, eller før du sagde, at vi ikke skulle? Ja, fordi jeg hørte ikke rigtig efter nu. Kan I det? Jeg findes ikke. Løb, geckoer! Kom så, Tiger! Kom så! Ja, ud!